Skyerne ligner marmor. Skyerne ligner marmor. Vi vil ikke have storbyer med tomme blikke og mærkevarer, men vi er her stadig. Gud holdt op med at eksistere den dag, at præsten ikke ville svare på min endeløse strøm af spørgsmål om døden. Vi er med til afslutningen på Kulturcamp Fyn 2013. En slags undergrundskulturens x-faktor, hvor unge kunstnerspirer i et længere projektforløb har haft mulighed for at arbejde med street art, drama og poetry slam, der nu en rockhold lørdag formiddag præsenterer sit samlet udtryk for et indbudt publikum i Odense Centrum. Det var bare helt vildt. Der var en vild energi, altså. Det var meget intenst og intimt. Det er ligesom at skulle beskrive sig selv. Det er rigtig svært, fordi der er så mange ting. Som et mini-efterskoleophold-agtigt med et storslået projekt. Lidt ligesom en stjernekaster, tror jeg. Findes der en Gud, der nænsomt har fordelt sukker og salt i vores livs timeglas? Og kan jeg selv tilføje lidt mere sukker, hvis jeg vil? Jeg drømmer mig tæt på tanker om dig, til lugten af skibstjer, græs og regnvejr, som en underlig fusion af kedsomhed og karneval. Tiden gik, og jeg gav mig selv, gav op, væltede, havde et behov for mere end tomme ord, et behov for mere end promiskuitet. Lukkede mig selv ind i falske forhåbninger, og lod mig selv blive de arme, der ødelagde mig i flere år. Du vil forandre mig, nej, forme mig, men ikke til mig. Du har låst mig ind i en celle i din kælder, og jeg er en jungleplante. Du ikke vil lade vokse. Aldrig vil det sukker og salt mig gennem mit timeglas og lad mig dø. Amalie er en af ca. 30 unge fynboer, der har deltaget i Kulturcamp Fyn, der er arrangeret af Kulturregion Fyn, med det formål at fremme talentudvikling inden for kunst og kreativitet. Hvordan vil du præsentere det, vi har set i dag? Det vil jeg præsentere som et tværfagligt samarbejde mellem de tre genrer, street art, drama og poetry slam. Der var en af de medvirkende, som kaldte en stjernekaster. En stjernekaster, ja, det var god. Altså, vi har også bare sagt under en samlet hat, der hedder performance. Kulturcamp 2013 har som nævnt været et længere forløb, hvor der først blev inviteret til workshops flere steder på Fyn. Billederne her fra en workshop i street art i Middelfart i januar. Det fede er, at man bliver tvunget til at bruge et redskab, man ikke er vant til. Jeg er ikke vant til at bruge spraymaling. Og så er det, at man får lov til at male nogle helt andre steder. Altså man skal ikke sidde med papir foran sig. Man får en væg eller en stolpe eller sådan noget. Det er helt klart noget af det fedeste. Efter det indledende workshops blev 30 udvalgte kunsttalenter inviteret til en uges fælles undervisning med professionelle kunstnere, hvor de unge blandt andet skulle poetry slamme og lave dramatiske optrin i Svendborgs gader og kreere et stort Egon Schiele-maleri på nogle halmballer på en mark på Helnæs. Efter det indledende workshops blev ca. 30 udvalgte kunsttalenter inviteret til en uges fælles undervisning med professionelle kunstnere på Langeland Efterskole. Det har været virkelig fedt, og jeg håber, det bliver til noget i mange, mange år i streg, fordi altså, jeg ville ønske, det vi har snakket om, det er virkelig sådan, hvis det her havde fandtes, da jeg var ung, altså så havde jeg, der var ingenting overhovedet i den retning. Man kunne gå til fodbold, eller tage knallertkørekort, det var ligesom det tilbud, der var. Og jeg gad ikke nogen af delene, så jeg begyndte at male graffiti, og så tog man den derfra også. Men altså, og så blev jeg så senere billedkunstner. Men de her muligheder og de her ting, de ligesom har fået serveret og få lov til at lave et kæmpe stort offentligt vægmaleri for eksempel. 3. gang de maler i deres liv med spray for eksempel. Altså 3. gang de skal udfolde sig kreativt i større størrelse end A4-papir. Der hjælper Odense og Kulturregion Fyn og også hjælper dem med at komme ud op i en størrelse, som vi står og har lift og arbejder op i 6-7 meters højde og bliver bekræftet 100% i at udfolde sig kreativt. Det kan man da ikke, det er da bare for vildt. Det er bare det vildeste tilbud, man overhovedet kan forestille sig. Sådan noget som Kulturcamp, det giver virkelig en stor chance. Den giver meget til folk, som du ved, har nogle kreative evner, ikke også, men egentlig som ikke rigtig lige får dem brugt så meget, ikke også, fordi at der er måske ikke lige så mange arrangementer i der, hvor jeg kommer fra, for eksempel.
Så ja, så det er fedt, at sådan noget her bliver sat op. Og vi nægter at kravle ned i tog under jorden, der forbliver pakket som et multikulturelt slaveskib. Vi nægter at lade os indrullere i det socioøkonomiske matrix, der er som en parallel eksistens for sovende får. Hvor er du sød! Ej, hvor er du sød! Ja, nej, hvor er du sød! Ej, hvor er du sød! Pædofil! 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 Jeg er ikke sikker på, at den identitet, der før var din og nu er min, er meget renere end den, jeg havde på før. I hvert fald ikke, når jeg tænker på, hvad jeg fandt på din Mac. Hvad dit tørklæde også lugtede af. Og hvor brugt håndklædet virkede. Det andet år i træk er, at Kulturregion Fyn afholder kulturcamp for unge kunsttalenter med det formål og håb at skabe nyt liv på kunstfronten i det fynske. Jo flere mennesker man møder, jo større et netværk får man. Og selvfølgelig kan det være utroligt svært at finde ind til. Men så er det netop sådan nogle projekter som det her, der får en ind i det. Fordi nu har jeg mødt 20-30 andre unge, og jeg har mødt en hel masse rigtig dygtige professionelle mennesker inden for de her 3 genrer, som det så er, med poetry slam og drama og street art graffiti. Så derfor kan man arbejde videre, men ellers så ved jeg ikke. Så er det vel bare ud og komme ud og samle nogle mennesker. Man skal selvfølgelig føle, at man gerne vil dele noget med andre, for det første. Når man så har det, jamen så kan man i princippet bare stille sig op på gaden og sige det. Det, der har været vores mål med det her, det er at tage nogle talentspirere ind, og så få dem til at gro, så de føler, at de kan blive aktive kulturaktører. Og det er det, vi håber at give tilbage, at nu er der nogle kulturaktører ude rundt i de små kommuner, som kommer med lysten til at give noget tilbage igen. Og det er det, vi håber, langtidseffekten bliver det her, at vi får nogle dygtige unge kunstnere simpelthen på Fyn. Er det så, fordi at Fyn er fattig på kunstnere, eller hvad? Det ved jeg ikke, om Fyn er, men jeg synes i hvert fald ikke, at man skal være blind for, at det er svært at være ung og være kunstner, når man sidder ude i en kommune, hvor der ikke er ret mange andre, der brænder på samme måde, som man selv gør. Der har man brug for nogen, der kan bakke en op og støtte en. Og det er det netværk, de får ved at være deltaget i det her.